Hej alle sammen, og velkommen til Elfarm Brewings special afsnit tilhørende den første søndag i advent. Det her specielle afsnit optager vi for at give dem af jer, der godt vil have lidt mere ølsnak i forbindelse med vores adventskalender, noget at kunne se. Det har I altså her. Velkommen til. Jeg sidder her i vores taproom på denne første søndag i advent, og jeg har en masse spændende øl klar til jer. Jeg har i hvert fald den første øl klar, fordi hvis I har set vores juleshow, så vil I jo se, at den øl, som jeg smager på sammen med Mick Øgendahl og Jan Gindberg, det er en mørk sag. Det er en øl, som hedder Antage Meridium, eller AM. Den hedder Antage Meridium, fordi at det er det, som AM står for i 12 timers ursystemet. Og PM står for Post Meridium. Det var så en sidebemærkning, men AM står altså for Antage Meridium. Og det er jo betegnelsen for morgentimerne. Det er faktisk også nattetimerne. Det er tiden fra midnat og ind til middagstid. Og det har vi altså lavet en øl, som hedder. Den hedder Antage Meridium, eller AM. Og hvorfor gør den det? Jamen søde venner, det gør den fordi, at den øl, som vi har i hånden, og som vi skal smage, det er en breakfast stout. Så det passer jo til morgentimerne, ergo AM. Antage Meridium, en breakfast stout på 4,2%. Det er den, vi skal smage, og derfor så hælder jeg den op lige nu i det fine glas. Vi starter altid med at dufte til øllet. For ligesom at få et indledende indtryk af, hvad smager det af? Hvad er det for noget, vi kommer til at begive os ud i her? Og det her, det dufter jo umiskendeligt af kaffe. Det dufter også af røget malt. Det dufter også af kaffe. Og det er ikke så underligt, fordi der er kaffe i øllen. Det er helt bevidst, at vi har lavet en breakfast stout med kaffe i. Fordi hvad drikker man om morgenen? Ja, man kan drikke mange ting. Man kan drikke juice, man kan drikke vand. Man kan også drikke kaffe, og det gør vi altså her på bryggeriet. Og derfor så har vi simpelthen tilført kaffe i denne her øl. Det er en brasiliansk blandingskaffe fra vores venner hos Roast Coffee. Jeg ved ikke, om I kender dem, men det er et dansk kafferisteri, som sourcer deres kaffe fra hele verden. De hedder Roast Coffee, og denne her kaffe hedder São Francisco. Altså ikke San Francisco, men São Francisco hedder denne her kaffeblanding, som er i øllen her. Jeg synes, vi skal smage på det. Skål alle sammen! Kaffenoterne følger jo i anslaget. Det gør de helt bestemt. Der er en cremethed over øllen, som jeg godt kan lide. Og så kan jeg rigtig godt lide, at den er på 4,2%, fordi en breakfast stout, hvad er nu det for noget? Har det noget med procenterne at gøre? Det har det faktisk ikke nødvendigvis. Jeg har drukket breakfast stout fra Founders på 11%, og denne her er så på 4,2%. Så det er jo i hvert fald ikke en term, der dækker over det. Vi har valgt at kalde denne her en breakfast stout, fordi at den er brygget med tanke på at kunne indtages som en lille let stout. Som noget, man kan nyde, uden at blive væltet fuldstændig bagover. Der er 4,2% alkohol i. Det er ikke særlig meget. Det vil sige, at vi har ikke særlig meget krop. Der er ikke særlig meget restsødme. Der er ikke så meget mundfylde at gøre godt med. Og det synes jeg faktisk er en utrolig spændende udfordring, når man brygger stout. Det kan være lidt, jeg vil ikke sige lettere, men det kan måske være mere oplagt at brygge en stout, som er på 8, 10, 11, 12 procent. Fordi det er det, som folk er vant til, når man taler en stor stout. Wow, så skal vi have noget, hvor olien driver ned af glasset, og hvor vi kan fornemme sukkeret på læberne længe efter, vi har drukket den sidste tår, så det sådan helt sidder sammen ens læber. Det gør det jo, det er jo ikke den oplevelse, man har af denne her stout, af vores lille breakfast stout. Nej, tværtimod, den er jo nærmest forunderligt let drikkelig. Man kan jo nærmest, som jeg siger med et smil på læben, man kan jo nærmest dunke den her stout.
Og så Elfarm Brewing kan vi godt lide balance. Vi kan godt lide udfordringer i balance. Ud i balance. Og det er en udfordring at brygge en stout, som er sammenhængende, når den kun er 4,2%. Og det er denne her altså. Jeg synes også, at det er et udtryk for at gå imod strømmen og lave en stout, der har så lav en alkoholprocent. Det er ikke noget, man ser så tit. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg nogensinde har fået en stout, som har så lav en alkoholprocent, 4,2%. Det kan jeg i hvert fald ikke huske, at jeg har fået. Men det har den her altså. Og det er en prøve for os. Det er en prøve at lave en stout, som skal stå som et billede af noget, der er balanceret og sammenhængende, og samtidig skal være til den lettere side rent alkoholmæssigt. Skål alle sammen. Antimeridium er brygget med en række forskellige malte. Der er røgmalt i, der er chokolademalt i, der er alle mulige forskellige malte i. Det er faktisk en ret kompliceret malt bill, altså en maltopskrift, som vi har brygget denne her øl på. Og det har vi gjort for både at give den en vis sødme, men også give den en vis blødhed og en afrundethed. Og igen, vi har givet den noget balance. Så det er ikke en så stikkende stout. Den er ikke så røget i sit udtryk. Den er mere balanceret, og det er helt bevidst for at gøre den mere let drikkelig, for at gøre den mere tilnærmelig, for at gøre den til en stout, til en øl, subsidiær, som man har lyst til at drikke igen og igen og drikke flere og flere af. Antimeridium har ligesom alle andre af vores labels jo et udtryk, som er meget alefarmsk, hvis jeg skal sige det på den måde. På labelen, eller etiketten på almindelig dansk, der står der jo, hvad det er for en ølstil. Det gør der på alle vores etiketter. Og så er der altså afbildet en skov her. Og det, man ikke kan se sådan helt, måske, hvis man ikke ved det, det er, at det her det er faktisk et billede. Det er en skov af sequoia-træer. Og det er sådan nogle, der gror i Californien, både i det nordlige og det sydlige Californien, mest i det nordlige. Der er jo skove fuld af sequoia-træer. Og de minder mig om den tid, som jeg havde i Californien. Jeg boede og arbejdede derovre, og der blev jeg første gang bekendt med udtrykket, stilarten, breakfast stout. Og jeg har altså drukket det fra en del forskellige bryggerier fra Californien og i Californien. Og derfor så tænkte jeg, da vi skulle lave udtrykket til denne her øl, vores Antimeridium, som jo også har et engelsk navn efter det engelske og amerikanske tidssystem, at etiketten, labelen, ligesom skulle udtrykke et eller andet fra Californien. Så det, som der faktisk er på etiketten, det er et billede, som godt nok er stiliseret, men det er et billede af sequoia-træer fra Californien. Skål! Jeg håber, I har nyt at se med. Hvis I har spørgsmål til vores øl, så skal I jo endelig sige til. Dem kan I bare skrive nede i kommentarerne, så skal jeg nok uddybe yderligere. Jeg håber, at I ikke mindst har nyt øllen, som hører til den første søndag i advent i forlængelse af Elfarm Brewings store adventskalender. Vi ses på næste søndag.